Nå, Henrik, jeg kender du? At jeg har pip? Ja. Den er helt galt. Jeg har pip. Gak, gak. Pip, pip. Pip, pip. Pip, pip. Det der, det går kun hos far. Det ved de godt. Sæt, men nej, jeg gider ikke at have. Jeg gider ikke at have lort i hår. Så meget finder vi at sige, men det gider jeg ikke. Nu er du ikke pip mere. Åh, lidt pip har du vel altid, ikke? Ellers vil jeg jo ikke kunne passe ind herhjemme. Ej, det er det. Hvad laver du, Chanel? Hvad er det, du har gang i, skat? Er det lørdag i dag? Ja. Det er sådan en rimelig lørdagshygge herhjemme, ikke, Kenzo? Ja. Ah.